siger faktisk selv noget. Det sagde vi også. Det sagde vi også.
Godt, Marius. Thank you.
Den har vi på video. Og mere. Det var ikke engang tæt på. Han er herude. I rummet. I rummet. Hjælper den helt?
Stå lige op i den sted. Ja, okay, det er godt. Ja. Tak. Yes,
en mand. Kom ud, Jakob! Skal vi sgu være klar? Vi kan sagtens lade sig gøre det der. Der er mellem den orange kejl og den grønne kejl. Nu skal vi op og løbe om først! Ja. Det var ikke engang fordi han lige havde været der, vel? Det var ikke engang fordi han lige havde været der. Godt spillet! Så vi tager en trøje med. Er det halsen, du? Er det fødderne? Vil du lukke bilen igen? Hvad er det, der er lidt værd?
på. Rigtigt, Vilas, ellers. Udmærke. Nikolaj er bredt os. Der ligger bolde derhen. Den fodboldskud er der selv. Lige derhen ligger der bolde. Men du må gerne gå med. Tobias. Ikke baglæs der, gutter. Hvor er det, Victor? Så
Kom, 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 kom
til søn. Nogle mister troen, mens andre bevarer roen. Vi er tilbage, men var aldrig rigtig væk. Stolte traditioner kan man bygge på, min ven. Og en skønne dag, ja, så er vi der igen. Der var en gang, hvor vi sang den samme sang. Igen. Vi har set dem komme, vi har set dem gå. Det er min kuno, mål og spanse, alt var i blå. Stolte traditioner kan man bygge på, min ven. Og en skønne dag, ja, så er vi der igen. Der var en gang, hvor vi sang den sang. Vi var i mørke, men blev ved. For flammen går i arv fra far til søn. Kom så, Lyngby. Der var en gang, hvor vi sang den samme sang. Og alle var med på et næste heldigt sted. Og når Lyngby boldklub gik ind, vender hjem, så er der håb igen. Der var en gang, hvor vi sang. Så er der håb igen. Der var
Det skal bare
i sækken og takker pænt dag for i dag. Vi er uhyggelige, vi er uhyggelige. Vi giver aldrig op for kampen sidst, men folk har aldrig. Vi er uhyggelige.